Man behøver ikke at bruge Windows. Der findes faktisk alternativer. Det kunne være overskriften på det her lille videoindslag omkring en guide til, hvordan du installerer et alternativ til Windows. Windows, det følger jo ganske vist med mange gange på en computer, når du køber den i forretningen. Måske er du blevet lidt træt af Windows, måske vil du gerne prøve noget andet og noget gratis software. Og det her JollieCloud kan komme ind over, fordi det er en gratis udgave af styresystemet Linux, som er meget nem at installere og meget nem at bruge. Jeg vil sige, at den er optimal for dig, som bruger din computer mest til at skrive breve, mails og skrive på Facebook, på nettet i det hele taget. Men derudover kan den sagtens bruges også med tekstbehandlingsprogrammer, der også er gratis. Så du kan faktisk sætte en helt gratis computer op med JollieCloud og gratis software for andre steder, der er ganske enkelt at installere i det her styresystem. Har du en gammel computer stående, som du måske ikke rigtig synes kører hurtigt nok længere, måske ikke rigtig kan trække de nyeste versioner af Windows, så kan du også med fordel måske prøve JollieCloud som styresystem. JollieCloud kræver ikke ret mange computerressourcer i forhold til de nyere Windows-udgaver, så det kan måske vække liv i en gammel sløv computer igen, så du ikke behøver at smide den væk lige med det første. Det er i hvert fald en mulighed. Den her lille videoguide vil jeg vise dig, hvordan du installerer JollieCloud, og det er faktisk ikke så svært. Jeg har nu klikket mig ind på jolliecloud.com, hvor man kan hente JollieCloud ganske gratis. Der er sådan 2 knapper her på siden, og der står Get JollieCloud Free for any platform, altså uanset hvad for en type computer du har, så har du mulighed for at hente JollieCloud ned. Så klikker vi ind på den, så er der flere forskellige muligheder. Hvis du har en Windows-computer i forvejen, hvor du gerne vil beholde din Windows-installation på, og så bare installere JollieCloud som et ekstra tilvalg, som du har mulighed for at vælge, så er det herover du skal klikke. Vil du helt erstatte din eksisterende Windows og alle dine filer med en helt nyt styresystem, så skal du klikke herover. Jeg vil klart anbefale, at du starter med at prøve JollieCloud, og det er helt klart nemmest, hvis du har en Windows-PC selvfølgelig, at gøre ved at klikke på den her knap, hvor den så kommer ind og henter en nem udgave, der er lige til at installere på din computer, og som ikke ødelægger noget som helst med din Windows, du har i forvejen. Ja, den kommer så frem og beder om at gemme på computeren, og det gør jeg selvfølgelig. Gemmer den på skrivebordet her. Og det er en rimelig stor fil, det kan tage lidt tid at hente ned, afhængig af din internethastighed, men når den er færdig med at hente ned, så går vi videre med guiden her. Men nu har computeren hentet JollieCloud installationsfilen ned, og jeg skal sådan set bare ud og starte installationen fra min Windows-installering her. Jeg har brugt Windows 7 på den her computer, og det er sådan set bare at starte den op, og så kører den. Den pakker lige selve JollieCloud-filerne ud, og derefter så starter den egentlige installation. Og som sagt, så er det noget, du kan gøre med den her installation, som jeg har valgt, som vi så tidligere. Det er altså noget, du kan gøre uden at risikere noget med din eksisterende Windows. Det kommer bare til at ligge ved siden af. Også når du starter computeren op, så kan du vælge mellem enten at starte Windows op, eller starte JollieCloud op. Det er også helt vildt nemt at afinstallere JollieCloud igen, hvis du har fundet ud af, at du ikke har lyst til at bruge det. Så går du bare ind i kontrolpanelet og afinstallerer det ligesom alle mulige andre programmer i Windows. Så det er sådan helt smertefrit og enkelt at komme i gang med, og også ikke noget med at behøve at være bange for at installere. Der er også en stor knap til Get Started, og så kommer man ellers i gang med selve installationen af JollieCloud. Så skal vi skrive nogle ting ind. Vi skal give computeren et login-navn, og jeg kunne skrive PC Jollie. Og så skal vi også have et password. Og de her ting, de er rigtig vigtige, at du skriver ned på et stykke papir ved siden af, fordi dem skal vi bruge senere i installationen, og jeg ved fra mig selv, at hvad var det nu lige, jeg skrev her? Det glemmer man senere i installationen, så skriv det lige ned, så ved du i hvert fald, hvad du har skrevet, så når vi kommer videre i installationen, så kan du gå videre, og så skal vi ikke til at starte forfra. Jeg har skrevet mit password, jeg skal lige gentage det her. Og så klikker jeg næste. Og så kommer den op og siger, at installationen størrelse, hvor den skal gemme, hvilket drevbogstav og hvad på sprog det skal være. Det ser fint nok ud, som det er her. Har du et andet drev, du hellere vil have den installeret på din harddisk, så kan du vælge det ved at gå ind og trykke Change der. Jeg klikker bare næste.
Og så går den videre i installationsprocessen. Og det er noget, der tager lidt tid nu. Skal vi se, jeg tror, at det går forholdsvis hurtigt lige den her del, men så skal computeren genstarte, og så starter den lidt længere installation af Jolly Cloud. Og jeg klikker næste, og så kommer den og spørger, at jeg skal genstarte. Det trykker jeg så ja tak til. Og her kan vi så se, hvor vi vist vores bootmenu, vores nye bootmenu, hvor vi simpelthen vælger, hvad for et styresystem vi vil starte op, om vi enten vil starte vores eksisterende Windows 7 op, eller vi vil starte Jolly Cloud op. Og jeg vil selvfølgelig gerne videre med min installation af Jolly Cloud, så jeg klikker OK der, eller lad den bare gå videre af sig selv. Det gør den af sig selv efter nogle sekunder. Og her er så loaderbilledet på Jolly Cloud. Nogle skyer her, kan vi se, på computere. Jolly Cloud var oprindeligt baseret til de små netbooks, de der 7, 8, 10 tommers små bærbare computere, der var populære en overgang. Nu har de udvidet til at dække langt de fleste computere, der vil virke på Jolly Cloud, og jeg installerer i den her installation, der installerer jeg på en Medion 17-tommer bærbar computer, altså en noget større bærbar computer, for at se, om det ikke også skulle virke der. Installationen af Jolly Cloud har nu passet sig selv og har genstartet computerne et par gange, og nu bliver jeg så præsenteret for den her skærm, hvor jeg skal skrive det brugernavn ind, som jeg angav, da vi startede installationen inde i Windows. Det er derfor, det er en god idé at have skrevet det ned, og også det password, vi skal bruge lige om lidt. Jeg vil se, om jeg ikke kan huske, hvad jeg skrev på netsiden inde i Windows. Først brugernavnet, så skal jeg lige skrive passwordet rigtigt. Og så starter Jolly Cloud, loader ind, som vi kan se. Efter det login, så kommer der endnu et login, kan man sige, og det er lidt mærkeligt, men for at bruge Jolly Cloud styresystemet her, så skal du simpelthen have en konto enten hos Jolly Cloud selv, som du opretter under Sign Up-knappen herover, eller du kan vælge at logge ind med dit Facebook-login, og det er sådan set den nemmeste måde. Hvis du har sådan et i forvejen, så kan du logge ind med det. Ellers kan du oprette en konto her med fornavn, efternavn, e-mail, brugernavn og password, og så ellers tryk sign up, så får du oprettet en konto, som du kan bruge til at logge ind med inde i Jolly Cloud. Så jeg vil lige oprette mig som bruger, og så logger jeg ind bagefter. Jeg har nu oprettet mig som bruger via Sign Up-knappen, og nu er jeg så klar til at gå ind på min Jolly Cloud-konto. Your account is set up, let's go. Og så lukker Jolly Cloud ind, og hvis du har et andre computer med Jolly Cloud på, så kan du synkronisere disse, så du får det samme skrivebord, de samme applikationer på de her forskellige computere. Så det er, hvad I også vil se, når I installerer Jolly Cloud. Så kan vi sige her, der kommer en lille beskrivelse af ens enhed, hvad det er for en type computer, du har. Min, det er en bærbar. Man kan også have de små netbooks eller en almindelig desktop-computer. Men jeg vælger bare laptop, for jeg bruger jo som sagt sådan en 17-tommers bærbar computer. Og så skal jeg vælge, hvad for en model det er. Og min, det var en Medion. Du skal selvfølgelig angive din model på, hvad computer du har. Og herover får man også et præcis modelnavn. Min er ikke med på listen her. Så jeg skal lige skrive, hvad det er for en. Og det skriver jeg lige ind her nedenunder og trykker næste. Og så kommer den og siger, hvad skal computeren hedde. My Jolly Cloud Computer foreslår den selv. Og det er fint nok med mig lige i det her eksempel. Du kan selvfølgelig angive dit navn eller så videre, hvad du nu vil have den til at hedde. Og så klikker vi bare på næste. Og så er vi ellers klar til at bruge vores Jolly Cloud computer, som vi har installeret. Og så vil jeg ellers lige kort gennemgå brugerfladen og lidt omkring, hvad der er forskellen fra Windows og så videre.